indekstal i kas eller i regneark i hvert fald. Men her har jeg brugt Inspire. Nu har vi det. Opgaven fra før var, at man havde nogle år, 2012, 13, 14 og 15. Og så havde man nogle priser for, eller det var ret sagt nogle beløb, hvor danske familier så meget brugte de på at købe fladskærms-TV de enkelte år. Den tabel kunne jeg skrive ind her. Sådan der. Så vil jeg gerne lave min indekstal. Og det betyder dybest set, at jeg skal bruge tabellen, bum, som den er her. Bare i stedet for kroner skal jeg have skrevet indeks. Og her skal jeg selvfølgelig have nogle andre tal. Og det er rigtig velegnet til regneark. Vi husker, at det her er basisåret, så der skriver vi 100. Og det her, det skal så være en fremskrivningsfaktor. Formlen her, S er lige med B gange F. Det betyder jo slutværdien, altså de 5107. Det er lige med en begyndelsesværdi, 4983, gange en fremskrivningsfaktor. Når man løser den ligning, husker vi fra den tidligere film, så dividerer man med begyndelsesværdien, og så får man fremskrivningsfaktoren. Så man skal altså dividere den der med den der, når man skal have indekstallet her. Fordi indekstallet er jo bare fremskrivningsfaktoren. Så jeg skriver lige en formel lige med den der. Så skal man gå herned igen. Divideret med den der. Og så retur. Og så retur igen. Og her har vi tallet. Det er fuldstændig ulæseligt. Så det vi gør, det er fordi det er skrevet som en brøk. I kan se, at der står 5107 divideret med 4983. Så vi skal have afrundet det her. Og vi skal også have ganget det med 100 i øvrigt. Nå, så vi går ned i formlen her. Og vi skal have ganget med 100, det kan vi gøre her til sidst. Gang 100. Det er ikke nok, kan se, at den bliver stadig grim. Jeg kan slet ikke se, hvad der står her. Så det vi skal have gjort, er, at vi skal have afrundet det. Og der stiller man sig lige her foran lighedstegnet, lige efter lighedstegnet foran brøken. Og så skal man indføre en lille kommando, der hedder APROX. APPROX. Og så sætter man en parentes begynd, og så sætter den selv en afslutningsparentes her. Put! 102,488. Når jeg nu regner det næste tal ud, så skal jeg jo bare gøre det samme, så jeg kan bare kopiere formlen. Men hvis jeg kopierer formlen, så bliver C3 til D3, og B3 til C3. Men B3 skal blive ved med at være B3, så jeg sætter lige et dollartegn foran den. Sådan der. Så bliver den nemlig stående. Og nu kan jeg kopiere den her formel. Bum, bum, bum. Kan I genkende tallene fra før. Der må man lige vurdere, om det er vigtigt for en, at man bruger en spejre til det, så det bliver sådan lidt maskinskrevet pænt frem for de der grimme bogstaver, jeg laver her. Men til gengæld må man så rode rundt med en lidt monsterbøvlet formel her. Og så kommer næste problemstilling er, at det er altså ikke god stil at servere så mange decimaler. Så enten må man se at prøve at få dem reduceret, og det er jo dødnemt i de fleste regnearksprogrammer. Der trykker man bare på en knap, og så bliver der færre decimaler. I Inspire ved jeg faktisk ikke, hvordan man gør. Jeg har prøvet dokumentindstillinger, men så begynder den at lave eksponentiel notation og sådan noget. Det er også svært at løse ved at indtaste det manuelt, fordi hvis man laver en tabel nede under, for eksempel, man kan også bare her prøve at skifte tallet ud, så man bare skrive oven i hatten her, 102,5, som er jo det rigtige. But nej, det kan man ikke få lov at skrive, fordi så opstår der en syntaksfejl under indsættelse, og det er fordi, at det her program ikke er beregnet til sådan noget, så det der komma tolker den forkert. Ikke som et decimalkomma. Så må jeg skrive punktum, men så får I ikke rigtige point til eksamen, fordi så bliver I straffet, fordi et punktum er ikke dansk talnotation. Så alt i alt er vi nået dertil. Enten må I servere denne her og skrive det ind manuelt med tekstbehandling et eller andet sted, eller også må I bruge et andet regneark. Og så tage et billede af det og kopiere det ind. Eller også må I lave det manuelt.